Goddag, her psykiater, jeg har ikke nogen penge, men til gengæld har jeg fået følelser på min børneopsparing. Siger det ikke noget om, at der er gået rimelig længe, før mit selv i scene satte spejl gav mig en forklaring. Ligger på beatet som en år på den lukkede, de sluger de sind og skiller forne fra bukkende næ. Du skal være den mest krukkede og smukkeste. Det siger jeg for at være udelukkende. Og det er blevet en trend at være blinde gal, at det vil have en chokken væk, hvis jeg var helt normal. Fik alt fra fast job til uoverkommelig opvask. Opkast helt ud over min land. En skøn dag, hvem er skøn af? Det søde liv ikke stammer fra en opskrift. For når du kommer op af den blønde stage, så der kæmpen og venter med savnet hagen. Så jeg klatrer ud, klatrer hen, klatrer op. Min tankegang splatter ud, jeg kaster op. Siger farvel til tøger, det var rart at se dig. Og burde dampe ind på 5 kvadratmeter. Tag lige mig med.